Velkommen til undervisningsvideoen om ozon, planetære grænser. I næsten 1 milliard år har ozonlaget i stratosfæren beskyttet livet på jorden mod skadelige UV-stråler fra solen. Ozonlaget er en betegnelse for det lag i atmosfæren, der befinder sig 10-15 km over jordens overflade. Og ozonlaget består af 90% af gasarten ozon. Over ozonlaget er den kraftige UV-stråling fra solen med til at danne ozon, men der er ikke specielt meget ilt. Under ozonlaget er der rigeligt med ilt, men ikke så meget UV-stråling, da ozonlaget har absorberet meget af det. Ozonlaget spiller derfor en meget vigtig rolle for jordens miljø, da ozonlaget er en slags solcreme mod farlige UV-stråler. Det kan ses på dette billede, hvor solen er øverst og jorden er nederst og ozonlaget i midten. Der findes forskellige UV-stråler her. Et eksempel på A, B og C, hvor at UVC-strålerne bliver absorberet 100% af ozonlaget. UV-strålerne B bliver absorberet 95%, og UVA-strålerne, der bliver 5% absorberet. Så det er altså rigtig mange af de her skadelige UV-stråler, der bliver tilbageholdt, der bliver absorberet af ozonlaget. Problemet opstår, hvis der kommer hul i ozonlaget. Når der kommer hul i ozonlaget, kan UV-strålerne lettere slippe igennem og komme ned og ramme jorden, hvorved der på jorden under hullet skabes et varmere område, og et område, hvor UV-strålingen er større, og derfor bliver der en større risiko for, at mennesket kan få hudkræft. Huller i ozonlaget sker på grund af drivhuseffekten og ozonnedbrydende gasser såsom CFC, der er blevet brugt i blandt andet køleskabe, sprayflasker og rensemidler. Drivhuseffekten og nedbrydningen af ozonlaget er to ulike ting, men har alligevel meget i hug. Jo mere temperaturen stiger ved jordens overflade på grund af et større indhold af drivhusgasser i atmosfæren, jo koldere bliver det op i stratosfæren, hvor ozonlaget befinder sig. Her kan man se det ved hjælp af pilene, hvor solens varme stråler altså kommer ned på jorden, men når de vil op igen, kan de ikke komme op på grund af drivhusgasser og bliver altså holdt nede ved jorden. Derved skabes der et koldere miljø op i ozonlaget, og det koldere miljø er med til at nedbryde ozongasserne. Det er også det, der er årsagen til, at problemet med huller i ozonlaget er større ved Antarktis og Arktis, fordi det er der er koldt. Den kraftigste nedbrydning af ozonlaget sker over Antarktis, hvor stratosfæren er meget koldere end over Arktis. Men Arktis er også ved at opnå den her kulde, der altså gør, at ozonlaget nedbrydes. Men bliver der gjort noget? Ja, det gør der. På et tidspunkt beslutter medlemslandene af FN at forbyde de ozonnedbrydende stoffer, og på den måde mindske hullerne i ozonlaget. Her til højre ses en illustration over ozonlaget fra 1907-9, 1987, 2006 og 2011, hvor det faktisk er lykkedes, om ikke at mindske hullet, så i hvert fald forhindre, at det bliver større.
Der vil stadigvæk være nogle langtidsvirkninger af de her ozonnedbrydende gasser, men alligevel kan man se, at nedbrydningen af ozonlaget ikke bliver større. I de seneste forskning viser, at det måske endda er blevet mindre. Det er lidt svært at sige, det er svært at måle. Men det viser sig på den her måde, at mennesket kan gøre en indsats, at mennesket kan være med til at holde jordens planetære grænser på et niveau, sådan så der ikke sker skade.